Ja, det kan godt være lidt koldt her, ja. men Nikolaj han har fundet et sted, hvor man helt sikkert kan holde varmen. Ja, jeg står nemlig her ved en mobil sauna, og så køligt som det er udendørs, så kunne jeg simpelthen have så meget lyst til at træde ind og flå alt tøjet af, og så simpelthen tage del i det, der foregår derinde. Fordi det er virkelig, jeg tror det er op mod 80 grader varmt derinde, og her står Bo Hegelund, som jeg lige vil logge ud, selvom han ikke har det, man kunne kalde vintertøj på. Bo Hegelund, velkommen til. Jo, tak. Du er jo dobbelt Danmarksmester i klassisk saunagus. Ja. Og inden vi taler videre, så er du nok lige nødt til at forklare, hvad er klassisk saunagus? Jamen, altså, der er 2 kategorier. Der er den klassiske, hvor man har vand, eterisk olie, et håndklæde og så en sauna. Og så har man sine gæster derinde, hvor man hælder vand og eterisk olie på saunaovnen, som så fordamper og danner et gus, der sidder op under loftet. Mm-hmm. Så fortæller man lidt omkring de her eteriske olier, man hælder på, og så trækker man den her dejlige varme damp ned over gæsterne. Skal jeg ikke lige gå ind og kigge? Det må vi mens gerne. Du fortæller, selvfølgelig. Og her sidder der jo et helt selskab. Velkommen til jer også. I kan godt holde varmen. Men Bo, det er jo også noget med nogle olier. Ja. Forskellige olier, hvad kan de? Jamen, nu har jeg for eksempel anis her. Vi skal lave et lille bold til tema, hvor jeg kører på her med kongen af Danmark. Kongen af Danmark? Ja, det er et lille bold til. Et lille rødt bold til. Lidt pebermynteagtigt? Ja, med lakridsmag. Nå. Og hvis vi skal tilbage til ca. 1670, der reagerede kong Christian den 5. Og en dag, der sad han op på tronen og havde ondt i halsen. Og det er en af de røverhistorier, ikke? Ja, det er jo hvor man under den tid der brugte man simpelthen anisdråber til at kurere halsbetændelse med. Så det er en af de her ting, og nu har vi jo vinter, så... Okay, men Bo, er det bare for sjov, eller er det rent faktisk sundt at gå i sådan en sauna her? Det er forholdsvis sundt, ja. Eller det er rigtig sundt, ja, at komme af med sine affaldsstoffer og svede godt igennem. Okay, ved I hvad, nu får I lov at svede i 10 minutters penge, og så vender vi tilbage og ser, hvordan I har det. Og så kan vi jo finde ud af, om det er sundt, om vi ser sunde ud bagefter. Tak. Det er bare i orden. For en 10 minutters tid siden, der puttede vi en masse mennesker i sauna herinde. Og som I kan se, er der masser af rørdamper. Der er i hvert fald varmt derinde. Halløj, er I i live? I må gerne komme ud. I må gerne komme ud. Er I egentlig nøgne? Nej, ikke helt. Nå, I må gerne komme ud. Hvordan har det været? Det har været dejligt. Nej, kom udenfor. Så. Nej, hvor der damper. Hej. Vil I have et brusbad? Ja, tak. Det er så varmt, så vi skal lige have et brusbad. Ej, det bliver fedt. Det var dejligt. Er der flere, der vil have noget vand? Jeg kan ikke løfte den så højt. Du må lige. Hvordan har det været at være derinde? Dejligt varmt. Ja. Og hvordan er det at komme ud lige pludselig? Ja, men det er også varmt. Det synes jeg. Hvordan synes du, det er at sidde derinde så længe? Du er helt fuldstændig sved. Jamen, det er jo dejligt. Du kommer af med alle de her affaldsstoffer. Det tænker vi måske mere på som kvinder end som mænd. Det er jo skønt at sidde og svede alle de der affaldsstoffer ud, som vi ophober i hverdagen. Hvor varmt er der egentlig derinde? 80 grader, tror jeg, cirka. 80 grader, ja. 80 grader, ja. Simon, fryser du slet ikke lige nu? Nej, man har det ligesom at stå op af en varm spag. Du har varmen længe indvendigt. Du har sådan en god indre varme. Så det er dejligt. Bo, hvor mange gange går du i sauna om ugen? 4 gange i løbet af ugen. Og så gerne med saunagusen til også samtidig med, så vil jeg også gerne lave lidt kropspleje på mig selv. Det er jo ikke kun for kvinder, det der med at have en dejlig blød hud jo. Og vand og varme, det er jo mig, der arbejder på at lave sådan en god kropspeeling jo. Det se nu ham der. Ja. Nu har du taget is på hovedet. Det er med at holde hovedet koldt. Og det er dejligt. Det svaler så dejligt, ikke? Ej, og du har også taget bad i sneen. Ja, det er dejligt. Er der nogen, der vil rulle sig, eller skal I have mere sne? Nej, der er måske ikke mere lige. Ja, den er lidt. Hvad skal I ind igen nu, eller hvad? Ja, vi skal da have mere. Man skal lave en peeling, når man er færdig. Okay, jamen så går I bare ind og pile hinanden. Det ser hyggeligt ud. Tusind tak skal I have. Værsgo at træde indenfor igen. Hey, har du pisket?